Mit navn er Kasper. Jeg er softwareudvikler med speciale inden for frontend-udvikling. De sidste 7 år har jeg arbejdet som selvstændig konsulent. Jeg har lavet løsninger for danske virksomheder som Carlsberg, Københavns Kommune og Den Blå Avis. Jeg har også været involveret i nogle internationale projekter for blandt andet Puma, Microsoft og Unilever. Jeg elsker at være med i wireframing og udvikling af prototyper. Og i det hele taget synes jeg, det er sjovt at være med i idéfasen og det at udtænke koncepter og løsninger, som er både kreative og velfungerende. Mine kernekompetencer de er inden for JavaScript, HTML5 og CSS3, og jeg har lavet løsninger med langt de fleste frameworks, der baserer sig på de her teknologier. Et speciale det er frontend-udvikling, men jeg har ofte lavet komplette leverancer, så jeg kan indgå i et rimelig bredt spektrum af forskellige roller. Hvis jeg har et projekt, så lad os tale sammen. Jeg er sikker på, at vi kan finde en rigtig god løsning.